Lyt til Er der nogen podcast? Der, hvor du normalt finder podcasts. Hej alle sammen, og så er vi i gang med ja, noget lidt specielt. Ja, det her det er lidt noget andet end det, vi plejer at lave. Vi var jo så heldige, at vi blev lukket ned. Vi bor i Frederikshavn Kommune, og så måtte vi ikke forlade kommunen. Alt er lukket ned, og vi står og har en produktionsplan, som går lidt i stå. Ja. Men det skal ikke stoppe os. Det stopper nemlig lige præcis ikke os. Så derfor har vi valgt at give jer seere derude 2 ekstra afsnit, sådan en corona-special, kan man vist godt kalde det. Ja, hvor vi ser bagud på 7 sæsoner. Det er nemlig det, vi skal. Og det bliver sådan noget med, at vi skal kigge på nogle af de vildeste lyde, vi har oplevet. Nogle af de bedste beviser igennem tiden. Og, jamen, det er lidt det første episode her, den kommer til at handle om. Det er lidt beviserne i løbet af de sidste 7 sæsoner. Det er det nemlig. Vi skal igennem en masse, og vi skal fortælle lidt om, hvordan det er at være på de her spøgelsesjagter, og hvordan det var at opleve den given ting, vi skal se. Nemlig, vi har valgt en masse gode klip ud, som vi skal kigge lidt på, dykke lidt ned i og snakke lidt om. Det bliver skide hyggeligt. Og lige nu der sidder vi faktisk på Frederikshavns ældste scene i ungdomsklubben Hotspot og fritidsklubben, som vi har fået lov til at låne i dagens anledning, fordi vi er fanget i kommunen. Tak til dem, og tak til jer, fordi I ser med. Og skal vi ikke bare sætte det her i gang, Nikolaj? Det synes jeg. Der er jo ingen tvivl om, at når vi laver det her program, det gør noget ved, det gør noget ved vores hjerner. Fordi der er ingen tvivl om, da vi startede med at lave det her, der var vi nok lidt skeptiske, dengang vi gik i gang for mange år siden. Men det der helt klart blev lavet noget om på. Vi bliver nok ikke helt så bange mere, som vi gjorde i starten. Altså det er også lidt sjovt at se ved de klip her, hvordan det er, at vi har udviklet os som spøgelsesjæger. Ja, det er jo det. Det er jo det. Fordi de første sæsoner der er vi noget bange. Noget? Man kan også høre det sådan i nogle af de klip her, vi skal igennem. Man kan høre det på vores stemmeleje og sådan noget. Nogle af klippen, der lyder det for eksempel, som om jeg vil begynde at græde og sådan noget. Altså, det er helt sindssygt, hvad det gør ved ens hjerne at lave det her. Ja. Så det er også meget hyggeligt, at vi kan prøve at lave sådan noget her i stedet for. Hvor vi sidder, hvor det er bare hyggeligt. Hvor det er bare hyggeligt og trygt og rart. Men jeg synes da bare, vi skal springe ud i det. Det første, vi skal i gang med, det er de bedste lyde, vi har oplevet i løbet af 7 sæsoner. Ja, og et af de første klip, vi skal se her, det er dig, Mikkel, på Aarhus Teater. Lad os da bare lige se klippet. Jeg skal lige finde det her. Mikkel? Ja, Nikolaj? Hvad er det, du sidder og læser? Jeg kan se, at MF-måleren, den blinker helt sindssygt. Kig ned på MF-måleren, den blinker helt sindssygt. Ja. Er det dig, min ven? Hvad er det, du sidder og læser? H.C. Andersen Fyrtøjet. Det virker åbenbart, det du har gang i. Så fortsæt endelig. Hvad skal jeg ned i træet, spurgte soldaten. Den slår ud i MF-måleren. Hvad fuck er det? Der var et eller andet, der gav den vildeste lyd. Er der nogen dernede? Og den lyd her, den kom derovre fra. Er der nogen dernede? Hallo? Ej, det kan jeg simpelthen ikke, det her. Det er fucking skummelt, det her. Er der nogen herinde? Jamen, der er jo ikke noget, der kan lave sådan en lyd. Er der nogen her? Prøv lige at vente. Det var den lyd der. Det var håndblæseren. Yes, jeg er helt sikker. Hvad fanden kan få en... Hvad fuck kan få sådan en til at starte? Der er intet. Der skal en bevægelse til. Jeg er færdig. Jeg er færdig med det her. Jeg er færdig med det her lort.
Ja. Yeah. Jeg er færdig med det her lort. Det, jeg sidder her stadig. Ja, det gør du. Jeg sidder her stadig. Og heldigvis for det. Og jeg siger dig, jeg kan lige så tydeligt huske det her. Jeg var meget i tvivl om, hvad det var, jeg havde hørt. Og så alligevel var der et eller andet, der fortalte mig, at jeg skulle gå ud mod det toilet der. Da jeg fandt ud af, at det var den her, der var gået i gang. Jeg fik de vildeste chills. Fordi det er jo en fysisk bevægelse, der skal have den her til at tænde. Det er nemlig det, og det er jo det, der er så mærkeligt, fordi vi er jo alene på Aarhus Teater, og du er helt alene. Jeg sidder ude i Jomfru Katrine, som var vores campingvogn på det her tidspunkt, og der sidder jeg derude, og du er derinde helt alene, og så går den blæser i gang. Det er kraftedme mærkeligt. Mega. Og jeg er stadigvæk den dag i dag, altså der må have været et eller andet fysisk, der har tændt den. Altså, jeg har aldrig hørt om, at en blæser, den tænder sig selv. Nej, og skulle det nu have været en mus, der kravlede hen forbi under gulvet, så er den for langt væk, ja, altså, ja, ja. Til at den kan tænde. Du skal alligevel tæt på, for at den vil tænde. Og bare lige her til sidst, Jomfru Katrine. Hende har vi jo ikke blandt os mere. Nej, desværre. Campingvognen. Og folk, de spørger tit ind til den, hvorfor vi ikke har campingvognen mere. Og det er meget simpelt. Hun var fantastisk. Men hun var eddermame også nederen. Ja, og hun var ved at være godt slidt og brugt. Altså, det var noget gammel lort, det der. Fuldstændig. Og altså, når vi har siddet nogle steder, hvor der har været nærmest sne op til knæen og sådan noget, man har siddet derinde og klapper og tænder og sådan noget, og fordi varmen gik, ikke virker, ja, og strøm gik. Der gik. Og, så hun var sød og rar og dejlig, men hun var eddermame også ved at være en gammel kælling. Hun var tung at have med på slæb. Det var hun. Men lad os arbejde os videre i vores liste af det de bedste lyde i... Er der nogen? Vi har besøgt Børglum Kloster en del gange, og et af de beviser, vi har fået på, at der sker noget på Børglum Kloster, det er de her lyde. Jeg synes, vi skal se klippet, og så prøver vi lige at snakke om det bagefter. Ja, det kunne jeg også godt høre. Det knage. Hvad var det? Det kunne jeg også godt høre, det der. Hvad? Ligesom om der er nogen, der sang. Lav den lyd igen. Der var den igen. Jeg skal lige ud herindfra. Hold kæft, hvor jeg er glad for, at vi er fire. Det var det vildeste at opleve, det der. Altså, det er svært at høre på klippet her, hvad det er reelt, der sker. Fordi vores mikrofoner, de kan jo ikke opfange det samme, som vores ører, de kan, når vi er ude på de her missioner. Og når der er mørkt, og alt er slukket, så er der bare nogle sanser, der bliver forstærket gange 100, når man står i mørket. Og vi står fire, og alle sammen kan høre det samme munkesang. Ja. Det var så vildt. Og det lød, altså... Det, vi har på mikrofonen, lyder noget anderledes end det, jeg husker, jeg hørte, sjovt nok. Og ligesom du siger, det der med ens sanser, de er meget mere stærke. Men det lød lidt som om, at der bliver slået sådan en dobbelttone an. Som om, at der bliver sagt... Og hvis I undrer jer over, hvorfor vi har to piger med, så er det to piger, der har vundet en konkurrence via vores Facebook, hvor man kunne vinde og komme med os ud på mission. Og det var så de to piger, der havde vundet det. Og de har aldrig været ude og lave sådan noget her før, og de sagde jo også efterfølgende, at de var færdige med at optage, at det var det vildeste, de nogensinde har prøvet i deres liv, at stå op i toppen af kirken på Børglum Kloster og høre munkesang. Det var så blæret. Og Børglum Kloster, jeg kan godt allerede nu indrømme, eller sige, at vi kommer forbi igen på et tidspunkt i de her klip. Men Børglum Kloster, det er så vanvittigt et sted. Det er helt vildt. Det er jo også derfor, vi er vendt tilbage der til flere gange. Det er jo fordi, at det er simpelthen bare et fuldstændig fantastisk sted. Et andet sted, der også er fantastisk, det er Vendelbohus oppe i Hjørring, som er sådan et... Det er jo teater. Ja. Og vi skal se et klip, hvor jeg er nede i... Hvad skal man sige? Det er en slags foyer, eller en bagindgang til... Nu ved jeg godt, hvad vi skal se. Ja, lad os se klippet, så kan I jo lige prøve at høre, hvad det er, jeg oplever. Bank for mig! Er der nogen her? Prøv lige at gå ud igen. Så går vi lige ud på gangen igen.
Der kom et eller andet derovre. Rita, er det dig, der laver lyd, så gør det igen. Åh, fuck, hvad er det? Prøv at høre, der kommer de vildeste lyde herovre fra. Jeg, fuck. Okay, okay, prøv at træk vejret stille og roligt og forklare os, hvad du oplever. Det var lige efter, jeg kom ud fra toilettet, hvor jeg har spurgt efter de her bankelyd. Det siger dik, og så siger jeg, er det dig, Rita? Og så siger det dik, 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 dik. På hvad? På nogle højre eller på et eller andet. Jeg har virkelig ikke lyst til at være over alene. Fuck, jeg ryster, mand. Det er helt sygt. Og det kommer lige derovre fra, hvor jeg er nødt til at skal sætte den der laser op. Jamen, det er værd, det er nu, du skal gøre det der. Det er værd, du skal sætte ild. Det er nu, hun er der. Jeg prøver. Jeg prøver så godt, jeg kan. Shit, mand. Der var noget igen. Er det dig, Rita, der laver lyd herovre? Nej, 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 nej. Rita, er det... Fuck. Ja, fuck. Det kommer igen nu. Jeg spurgte, om det var Rita, der var her. Så kom de igen, og det var det samme. Prøv den EMF-måler, Nikolaj. Det kan også måske give dig noget ro, hvis der ikke sker noget med den. Prøv at høre, ja, det kan jeg næsten ikke. Hvad kan du? Jeg kan stå heroppe af væggen og ryste helt sindssygt. Det er sjovt, det der. Jeg kan stå heroppe af væggen og ryste helt vildt. Hvad kan du egentlig? Ej, men prøv at, og det er jo det, som jeg siger, at vi er jo blevet mere modige efter de her små 7 sæsoner, ikke også? Og det her, det er den spæde start. Og når du så står nede i den her kælder og prøver at komme i kontakt med en, der hedder Rita, som er død ved en brandulykke. Hun bliver brændt ihjel, og så står man og spørger efter, om det er Rita, der er der, og så siger det bare... Dak, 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 dak. Jeg lod mærke til den her gang, fordi nu hører jeg det med høretelefoner på. Det har jeg ikke gjort før. Ved du, hvad det lyder som om? Det lyder som en bøjle, der sidder på en metalrør. Jeg husker det meget tydeligt, som om, at det lød meget som om, at der gik sådan en masse rør fra radiator og sådan noget. Og jeg står lige ved siden af det, der lyder det meget som om, det er dem, der bliver slået på. Det, jeg husker det så tydeligt, som var det i går, altså... Det fede ved det er jo, at det responderer, det svarer på. Ja, og det er jo det der er mærkeligt, det er jo, at jeg spørger, Rita, er det dig? Og så kommer de igen. Det er... Rita, du har brændt mig af. Lige præcis. Og Vendelbohus var et super fedt sted, generelt. Altså, der var smæk på denne episode. Og alt det, vi snakker om her, det kan I jo gå ind og se på TV2 Nords hjemmeside. Ganske gratis at se de her klip i deres fulde længde. Ja, nemlig. Ellers så ligger de jo også på YouTube. Der kan man også se dem. Vi skal en tur til Bulbjerg, Mikkel. Der var så dårligt vejr. Ja, det var der. Der var snestorm udenfor. Der var virkelig dårligt vejr, men en sindssyg lyd, vi får her. Ja. Lad os lige prøve at se klippet. Kan du ikke slippe væk herfra? Er det derfor, du er her? Bare sig ja eller nej. Der sker ikke en skid herinde nu. Hvad siger du? Der sker ikke en skid herinde nu. Hvad var det? Hvad var det? Hvad var det? Hvad var det? Fuck, det lyder sygt! Det, altså... Der bliver bare smækket en dør lige ved siden af os. Det brag, der kom ind i jeg det der. Jeg er så glad for, at vi var to på det her tidspunkt, og man ikke stod der alene, når sådan noget her det sker. Du har lige været alene på det tidspunkt der, ja. Hvor jeg har været udenfor og gå og lede efter... Du har været nede på stranden og gå og lede efter nogen. Du er sådan nogle strandvaskere, tror jeg det var. Og så kommer jeg tilbage, fordi det kan ikke lade sig gøre på grund af det dårlige, den stormen, der er derude. Og så kommer jeg ind til dig, og så går vi rundt og laver den undersøgelse her, og synes måske faktisk, at
der sker egentlig ikke. Der skete ikke ret meget, men det skal jeg da så lige lov for, der gjorde her til sidst i... Det var som om, den lige samlede alt energien, og så gav et ordentligt brag fra sig. Og det var så tydeligt, at det var en dør, der blev smækket. Det kan man jo også høre på klippet. Nu bevæger vi os væk fra lydene, og skal hen til det, der hedder orbs. Og Nicolaj, kan du ikke lige sætte nogle ord på, hvad er en orb? Jamen, en orb er jo det her, man siger, at når et genfærd, eller ikke et genfærd, et spøgelse, når det manifesterer sig, så kan det komme som nogle forskellige former og figurer og sådan noget. Og en af dem, de kan manifestere sig via, det er sådan en orb, som er det her lysglimt. Der er mange, der siger, at det er bare et insekt, man kan se, der flyver igennem det her night vision lys og sådan noget. Og ja, det kan også godt ligne rigtig meget en orb, sådan en flue eller et eller andet, der flyver forbi, men du er ikke i tvivl, når du ser din flue, for den har vinger, og den flyver i sådan en, hvad skal man sige, en blød bevægelse, yeah. hvor de her orbs, det er sådan mere sådan noget, der kommer enten susende, eller sådan noget, der står sådan og hopper og danser på en eller anden mærkelig måde. Jeg kan huske, jeg tror, det er på Hessel, hvor du også har en inde i stuehuset. Den står så nærmest og danser sådan her i luften. Det ser fuldstændig vanvittigt ud. Ja. Men den her, den vi skal se nu, den er altså også... Det synes jeg personligt, den vi skal se nu, er den vildeste orb. Det er det nemlig. Og det er ikke ret lang tid siden, at vi fangede den her på kameraet. Der var mange af jer, der så med live den aften. Ja, og en lille krølle på det er faktisk, at det er ikke os... der har opdaget den her orb. Vi ser den ikke selv, da vi står her. Det er jeg ser derude, der har... Den er fra vores Halloween-special på Bangsbo, til aller sidst, hvor vi er inde på arbejdsværelset. Og man skal være lidt skarp med øjnene, når man ser det her. På et tidspunkt, der ser... vi står og snakker, og vi har stillet kameraet fra os, og står vi og snakker, og så reagerer vi, uden at sige noget til hinanden, som om, at der er et eller andet, der sker bag ved os. Vi kigger begge to over vores skuldre. Når vi gør det i klippet, vi skal nok sige til, så skal I se, hvad der sker imellem os. Ja, ja. Lad os lige prøve at se det. Hvad var det? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Der er simpelthen så fucking mange lyd. Der var den. Vi er selvfølgelig også i et rigtig, rigtig gammelt hus. Men nogle af lydene, de lyder simpelthen for mærkelige. Det fede ved den her op, det er, at den er ikke rund. Nej, det ligner jo noget, der kommer svævende hen ind over her. Ja. Det ser sygt nøjere noget. Det er den fedeste op, synes jeg personligt, vi har fanget, fordi at den, særligt fordi den ikke er rund. Fordi så kan du skyde den... Altså, du kan ikke sige, at det der er et insekt. Det er umuligt. Det er også for stort. Det er jo, vi har jo sådan en størrelse her... Og det er det, som jeg sagde før, at du ikke er i tvivl, når det er et insekt, fordi man kan nærmest se det baske med vingeren. Det her, det er ikke et insekt. Det er et klokkeklart bevis på, at der er noget, der går igen på Bangsbo. Nu, vi har ikke tænkt os at koncentrere os mere om orbs, fordi vi har den her. Den er så fantastisk. Det er jo noget af det, vi fanger rigtig, rigtig meget af, det er orbs. Vi har jo noget forskelligt legetøj også, vi bruger i programmet, og vi har den her, vi kalder en ghostbox. Okay, så du også det? Ja, lyset det blinker lige. der kan I se det der med, hvad det gør ved en, når man laver sådan noget, som vi gør her. Der, bare det lyset begynder at blinke, så er vi allerede i gang med at tænke, at der er nogen her. Nej, vi har det her legetøj, vi bruger. Legetøj. En ghostbox, Mikkel. Hvad er en ghostbox? Det er et lille apparat, som swiper hen over FN-båndet. Altså radiobølger. Og den fanger FN-båndet, men det går så hurtigt, at hvis der skulle være en radiostation, så siger det bare... Lidt ligesom man i gamle dage, når man skulle indstille på en radio, så kørte man på den der runde der, og så sagde det... Og så en gang imellem, så kom man lige forbi P3, så blev det sagt et eller andet med, og The Prodigy spiller, og ANR et eller andet. Den her, den gør det så hurtigt, så siger, hvis du fanger nogle ord, man siger, at spøgelser kan kommunikere igennem de her bølger, og kan bruge boksen til at ligesom at få sagt noget. Og hvis man hører en sætning, så skulle det efter sigende være et spøgelse, fordi den kan ikke, det er over så mange FN
numre, at det kan ikke være en radio. Og, det skal vi kigge lidt på nu. Det skal vi nemlig. Og da vi startede med at lave Er der nogen, der var vi jo lidt flere på holdet. Og Morten, som var med dengang, han er ude i den tiltagende kirke, ude ved Råbjerg Mile. Og der får han et, jeg tror faktisk, det er en af de første gange, vi havde den med i programmet. Ja. Der får han altså, lad os se klippet. Ja, den er fed. Jeg prøver lige at tænde den her imens. Er der ingen kirkegængere, der vil forsøge at komme i kontakt med os? Det er så fantastisk fanget, det der. Hvad er der sket? Ja, og historien er jo ved den tilsande kirke, at man skulle kunne se sådan et optog af mennesker komme gående ned mod kirken. Altså sådan et spøgelsesoptog nærmest. Og det giver jo ret god mening i forhold til det, der bliver sagt i Ghostboxen. Hvad er der sket? Og hvad der sker, hvorfor er det her optog kommer gående ned mod kirken om natten og sådan noget? Eller hvorfor er du her? Ja. Hvorfor er du her lige pludselig og snakker til mig? Hvad er der sket? Hvad er der sket med mig? Hvorfor er jeg her? Hvad er der sket med kirken? Hvorfor er den tilsandet? Altså, der er mange, der stiller også flere spørgsmål, end den måske giver svar. Men der er helt sikkert en, der spørger, hvad er der sket? Ja, og et andet sted, hvor vi får et ret godt bevis på, at der er nogen, der kan kommunikere igennem den her Ghostbox. Det er et afsnit, I næsten lige har set her i den syvende sæson fra Hessel. Hvor vi besøger Hessel igen. Igen, ja. Vi laver jo vores podcast også, og der laver jeg et afsnit dedikeret til Hessel. Og der kommer jeg til at sidde og lytte det her. Ja, der er sådan en scene til sidst i min mission, hvor der bliver sagt et eller andet i walkie-talkien, og jeg skider nærmest i bukserne af skræk, fordi jeg tror, det er jeg, der taler til mig i walkie-talkien. Det viser sig så, da vi optager podcasten, da jeg sidder og kigger alle de her klip igennem, det er ikke jeg, der taler i walkie-talkien, den ligger på bordet foran jer. Og så kan man høre, det er en damestemme. Nu vender vi så tilbage her i den syvende sæson til Hessel. For at finde ud af, hvad var det, hun ville der? Hvad var det, hun ville? Hun prøvede at kommunikere med mig, og nu har vi jo så her, efter vi var der første gang, fået noget udstyr. Lad os lige prøve at se, hvad det er, hun prøver at ville den her gang. Jeg ved, du slog dit barn ihjel, men var det også herinde, du begravede barnet? Det er nu som om, du sagde ja. Er det dig, Anne, der snakker til mig? Hjælp mig, blev du sagt. Der blev fucking sagt, hjælp mig. Jeg har fået juice. Fuck. Er det dig, Anne, jeg skal hjælpe? Det der, det er så vildt, det Nicolaj. Det er så sindssygt. Hjælp mig. Altså, hun har også panik i stemmen. Det er så tydeligt at høre, for det første, at det er en dame. At det er en, der, som du siger, der er panik i stemmen, og det er en, der har brug for hjælp. Og Anne, hun har brug for hjælp. Det er der ingen tvivl om. Hun har født et barn, slået det ihjel, gravet det ned, så hun har brug for hjælp. Hun er blevet dømt til døden, og ja, men det er den vildeste historie, den jamen, her. Helt vildt. Har I ikke været ude på Hessel og besøge stedet, så synes jeg, I skal tage og gøre det, fordi det er simpelthen et fantastisk sted. Og man kan mærke det der, hvor det skete. Altså, der er bare en anden stemning. Altså, det er det vildeste klip, det her. Hjælp mig. Altså, den panik, man kan høre, der er i stemmen. Det kan man nemlig. Et andet sted, hvor vi har fået ret god respons på vores Ghostbox, det er faktisk i Aalborg, på Aalborg Kloster. Lad os lige prøve at se klippet. Er det fordi, at du giver mig de smerter, du havde, da du var syg? Det gør virkelig ondt. Forsøger du at påføre mig de smerter, du var udsat for, da du var her på klosteret? Måske døde du det. Ah! Ah! Ah!
fuck var det, du skal væk, sagde den? Okay, jeg skal væk. Du skal væk, og det kom du. Og det, jeg fik edder spark med benene på nakken der. Hans mission virkede, du kom væk derfra. Ja, og det man, man kan høre, jeg også snakker om, det er, jeg snakker om lidt smerter. Det er noget af det mest ubehagelige, jeg har prøvet, mens jeg lavede ærter nogen det her. Det er, at... Du har i hvert fald snakket om det mange gange efterfølgende. Ja, nede i den kælder der, der fik jeg underlige smerter. Jeg fik smerter fra brystet, og det var lige før, jeg trak stikket og sagde, vi er nødt til at snakke med en læge. Ja. Du var ret presset. Ja. Virkelig. Og det forsvandt, så snart jeg gik ud af kælderen. Og det var trykken fra brystet, og jeg var sgu bange for, om jeg var ved at få et hjerteanfald, eller sådan et eller andet åndssvagt, ikke også? Og det her, du skal væk. Det er ret tydeligt, at der er en, der ikke vil have, at du er der. Ja, og det er også derfor, jeg tænkte, smerte, og nu beder han mig om at skride. Så skrider jeg. Ja, det har jeg også gjort. Og du har ikke kunne se min røv for bare skosåler, hvis det her var mig, der stod der. Vi har jo også igennem sæsonen faktisk fået nogle ret gode beviser på det her med det, man kalder et spøgelse. Der er forskel på, om det er et spøgelse eller et genfærd. Spøgelset er jo tit dem, der prøver sådan at vise sig i form af skygger og skikkelser og sådan noget, hvor genfærd mere, altså det siger lidt sig selv, genfærd, genafspænding. Ja. Det er sådan, det er måske mere stedet, der kan huske, hvad der er sket. Du kan ikke kommunikere med et genfærd. Men det kan du med et spøgelse, og ja. du kan også nogle gange være heldig at se de her skygger og sådan noget. Jeg tror ikke så meget på det der fænomen med, at man ser den hvide dame stå i fuld skikkelse lige foran en. Jeg tror mere på, at spøgelser og sådan noget er mere de her små skikkelser. Og der er et tidspunkt på Børnum Kloster, Mikkel, hvor du ser en skikkelse. Og lad os lige prøve at se det klip. Skal vi prøve at bevæge os lidt? Ja. Prøv at kigge. Jeg synes, det ser tåget ud. Gør det ikke det? Lidt dernede i hjørnet. Det er som om, nu bliver det koldt igen. Min ånden kommer tilbage. Prøv at se. Ja. Det er nøjeren. Det er som om, det bliver tåget der. Og der er tåget. Prøv lige at se. Prøv at stikke hånden frem og mærke. Hvad mærker du? Kold og varm. Ja. Den skifter. Undskyld mig, men er der ikke tåget her? Jo. Lige her. Sådan lige her. Lige her. Kan du mærke det? Ja. Snak med personen. Hvis der er nogen her, så kom hen til mig. Kom hen til min hånd. Det bliver koldt. Det er, man kan godt se, at der sker et eller andet med jer. Ja. Hende, der er med, det var igen det her afsnit, hvor de her to piger, de vandt konkurrencen for at komme med, hvis I undrer jer over, hvem hun var. Men prøv lige at fortæl, Mikkel, hvad er det, I præcis ser her? Fordi jeg står der jo ikke, og det er meget svært at se på optagelserne. Det er nemlig svært at se på optagelserne. Altså, jeg kan godt se det, at det er der på optagelserne, men det var tydeligere, da vi var til stede og oplevede det. Og kombineret med, at der var tydelig forskel på varme og kulde i forhold til tågen og udenom tågen. Og imens vi står og ser på den, så bliver det så koldt omkring os, at vores ånden bliver tydelig. Man kan godt se, at der er tåget, men det forstærker følelsen for os, at vi kan mærke den. Og 4-5 minutter efter, der kommer I op, og det er så det der, vi hører munkesangen. Om det er munken, vi kan se, eller hvad det er, jeg aner det ikke. Jeg har aldrig oplevet en så lokal tåge, du kan definere på en halv meter. Nej, og det, jeg har faktisk oplevet fuldstændig det samme, bare ned i den modsatte ende af kirken, ned ved, alteret, hvor jeg står og kigger ned mod udgangen. Og der ser jeg også en tåge i midtergangen.
Så Børglum Kloster, der er ingen tvivl om, at der sker ting og sager der. Og et andet sted, der også sker ting og sager, det er på Hirsholmen. En af de ting, du har snakket allermest om igennem de her 7 år, hvor vi laver det her, det er det klip, vi skal se nu. Og inden du får lov at fortælle noget som helst om, hvad det er, du oplever, så lad os lige se klippet. Det er nok det, jeg har hørt Mikkel skabe som mest over, det er det her klip her. Lad os lige se det. Så står jeg uden for kirkegård nummer 2. Faktisk den, man synes er den mest uhyggelige, men det er faktisk den yngste kirkegård, der er her på øen. Jeg fik et chok. Fuck, det var fuldstændig som om jeg så en mand. Okay, jeg går lige 10 skridt tilbage. Det var fandme skummel. Det var fandme mærkeligt. Ej, jeg ryster. Fuck, det var fuldstændig som om jeg så en mand. Og I kan lige så godt være med at prøve på at se efter ham, fordi I kan ikke se ham. Han er ikke på klippet. Og så kan man så sige, hvorfor skal vi have lov at se det så? Men det her, det er for mig det største øjeblik i Er der nogen? Og det er jo det, som jeg sagde også, det er det, jeg har hørt ham brokke sig allermest, eller ikke brokke sig, men... Jeg så en lille bitte mand, som i 1,60 høj eller sådan noget, stå for enden af det stendige, jeg filmer hen på. Jeg kan beskrive, hvad for en tøj han er på. Han har sådan noget olie, gammeldags oliefrakke, altså sådan en arbejdsfrakke. Han har en hue på, tror jeg nok. Så ser han ud, som om han har kigget op i solen i 100 år. Altså sådan helt sprødstegt i ansigtet. Ser meget, meget slidt ud. Og han ligner en stenhugger. Det er mit bedste bud. Og han er ikke på billedet. Jeg så ham. Jeg har også selv haft nogle af de her oplevelser, hvor man har set ting, som kameraet ikke kan opfange. Og det er jo det, der er med det, når vi er ude og lave det her. Vores kamera kan ikke altid opfange alting. Nogle gange ser man noget ud af øjenkrogen, nogle andre gange så er det bag ved en og sådan noget. Præcis Hirsholm, den driller også en, fordi at der er et fyr midt på øen, der skyder en cirkel rundt omkring mig, eller omkring os, og som danner skygger, så vi fik psykopat mange chok i det her afsnit. Helt vanvittigt. Og så er der fyldt med måger, som flyver op og siger... Men der er ingen tvivl om, at det der skete der, det har gjort noget ved dig. Ja, det har det. Det har flyttet på noget i hvert fald. Noget, der også har flyttet noget på mig, det her igen fra Toftegården. Jeg tror faktisk ikke, jeg vil sige så meget om det, men lad os se klippet, og så kan I jo selv se det klokkeklare bevis på, at det spøger på Toftegården. Det må ikke være særlig sjovt at bo på sådan en fattiggård. Er det derfor, du går igen her? Kan I huske Signe, der boede her i lejligheden? Hun fortalte, hun aldrig var alene her. Kan I vise jer for mig? Signe fortalte også, at hun havde oplevet, at døren den lukkede her. Det kunne jo også godt være, at jeg kunne få nogen til at skubbe til døren. Hvis der er nogen her, er de gamle fattiglæmer til stede i nat, så skal I manifestere jer og vise jer og lukke døren. Skub til døren. Nej, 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 nej. Hvad var det? Det er for sindssygt. Det er så fucking sindssygt at stå og sige, skub til døren, og så bliver der skubbet til døren. Det var ghost on demand, det der. Fuldstændig. Det er jo nok det, vi vil kalde et poltergeist. Fordi poltergeist, det er dem, der kan flytte på ting, og skubbe til ting, og kaste med ting. Og Signe, som jeg nævner i klippet her, var en pige, der har boet på Toftegården, som var med som vidne. Og hun har vist os tidligere en video på hendes telefon, hvor fuldstændig nøjagtigt det samme, det sker med den dør der. Hvor hun sidder hen i sin seng og filmer over på døren, fordi hun kan fornemme, der sker et eller andet, og så lukker døren, der lukker den bare helt i. Det er jo et af de helt tydelige, klare beviser. Der er ikke noget snyd med, der er ikke noget elektronik eller noget som helst. Det er
et godt tegn på, at der er nogen til stede. Du står og filmer på døren. Altså, nu er det jo også klippet til, og det er det også, før det blev til et afsnit, måske i 10 minutter i alt. Du beder på et tidspunkt om, at døren den skal lukke, og så lukker den i et vindue på 10 minutter. Ikke også? Ja. Det er så blæret. Det er et ret stærkt bevis, det er det sgu. Og der bor nogen nu deroppe. Ja, der er bygget flot nyt hus lige der. Ja. Et andet sted, hvor du bliver mindfucket, det er i Tingbæk Kalkmine. Ja. Der har vi været så søde at hænge en masse ting op til dig, som du ikke vidste noget om. Hvad det er, vi har hængt op, det kan vi prøve at få lov at høre her. Er der nogen hernede? Det var... Nu er jeg ikke enig i klokken. Hold nu kæft. Nu vil jeg prøve at gå lidt ind i minen og finde et sted. Der var et eller andet der. Der. Fuck. Der kom helt løbet. Okay, der er en, der er gået et. Klokken, de lige ringer derinde. Er det rigtigt? Ja. Lige i det sekund, jeg faktisk var færdig med at snakke med jer. Jeg sponsorer bare. Du er nødt til at undersøge det, Mikkel. Ja, prøv lige at slappe af. Nej, nu Mikkel. Prøv lige at slappe af. Nej, du kan ikke bare rende ud safety. Wow. Du kan ikke bare rende ud safety. Det der, det er det samme som Bruno Oklahoma. Det er det samme som Bruno Oklahoma. Jeg skal nok gå derind igen, men prøv lige at slappe af. Du kan ikke bare rende safe herinde. Prøv lige, to sekunder. Ringede de, eller hvad? Kling, sagde det. Først så hører jeg en lyd, som om der går ind, og så siger det kling. Jamen, ja, Oklahoma, jeg er færdig. Yes! Fuck, det var sindssygt, det der. Ja, det er ret tydeligt, at du bliver ret presset over, de der klokker, de ringer. Ja, prøv lige at forestille dig, at du står nede i Tingbæk Kalkmine. Der er en snor et par meter, 5 meter foran dig, hvor der hænger klokker i. Du hører en lyd, som om der er et eller andet, der bevæger sig hen imod dig, og så begynder klokkerne at ringe. Ja, det er sindssygt. Det er så sindssygt. Det ord, han bruger, Oklahoma, var sådan et safe word, vi havde den her gang, i de tidlige sæsoner. Som var et ord, vi brugte, når man ikke kunne mere, så kunne man få lov. Og vi havde en Oklahoma hver, og den brugte du der. Ja. Oklahoma, det betød, at så kunne man opgive sin mission. Vores missioner varede generelt cirka en times tid. Og hvis du ville ud af mørket før, så skulle du bruge din Oklahoma. Og det gjorde du lige der. Og du kunne sige Oklahoma én gang på en sæson. En gang, ja. Og ja. Det var så den, du brugte der. Vi er faktisk ved at være igennem alle de klip, vi har med i det her program. Ja. Men næste gang, vi skal ses, så bliver det lidt det samme koncept, som vi sidder og laver lige nu. Men næste gang, der skal vi bare igennem nogle lidt andre klip. Der er det lidt andet tema, vi kører. Ja, fordi der er heller ingen tvivl om, at vi har jo også gjort nogle ting ved hinanden igennem de her sæsoner. Og der er også nogle klip, hvor jeg er ret sikker på, at I også har grint ret meget af os derude. Og det er noget af det, vi skal dykke ned i næste gang. Nu har vi ligesom fået sat kryds ved alle de gode beviser, og der var mange. Og der er mange, mange flere, men vi har ligesom taget lidt fra, som man synes, at det, vi synes, der ligesom er noget af toppen af poppen. Og jer, der ser med derude, I er jo faktisk næsten bedre til at finde de her ting, der sker efterfølgende, når I ser programmet, end vi faktisk har været til at finde tingene. Ja. Og det er pissefedt, og I skal endelig bare blive ved med at skrive til os på Facebook og Instagram og sådan noget, når I opdager sådan nogle ting, fordi det sætter vi meget, meget stor pris på. Det er så fedt at have verdens bedste Er Der Nogen familie, som gider at deltage så aktivt, som I gør derude. Det er super fedt. Det er mega fedt. Men skal vi ikke runde af og så sige tak for denne gang? Vi ses om en uge, hvor vi skal grine. Det lover jeg. Om en uge, der skal vi grine. Ja, det kommer vi til. Skal vi så ikke lige give hinanden en corona high five her? Og så have det bra derude, som man siger på svensk. Det var fandme. Det var en fed måde. Ja.